Ja. Hej. Er du klar? Ja. Jeg hedder Halbjørg Lamhauge, og jeg bor i Tøvsbygge, som er nogle sammenbyggede huse. Det første sammenbyggede huse, som er lavet på Færøerne. Og det er 36 huse, der er bygget sammen i sådan en gammeldags måde at bygge på med små indskud og sådan noget. Og hvordan har I glædet hinanden i hverdagen? Vi har glædet af hinanden på den måde, at det er meget tæt. Vi løber ind og låner af hinanden og deler ting. Er det også et pres, kommer folk fra tæt på i forhold til privatliv og den slags? Det kan selvfølgelig være et pres, hvis det er, at der skulle opstå et eller andet, som man blev uvenner. Det har det ikke været for os. Der er plads til hos os, at man er med, og der er også plads til, hvis man har lyst til at være for sig selv, ja, så er det helt okay. I forhold til dit ældre liv, du siger, at de fleste færinger er jo vant til at have deres eget hus, som de kan gå rundt om. Så for dem må det være hårdt at flytte ind i et bofællesskab, men for dig ville det ikke være så svært. Eller? Det vil ikke være det for mig, fordi jeg kan godt lide den her tæthed, og det er vi vant til. Så for mig vil det ikke være svært. Jeg kan faktisk godt lide det her fællesskab, der er. Tænker du, at det ville også være et godt sted at blive gammel, fordi der er jo tværs af generationer folk, der bor sådan et sted, eller du siger, at der er jo ingen, der flytter, men... Hos os er det lavet på den måde, at da det blev bygget for 25 år siden, der var det selvfølgelig mest unge familier, der flyttede ind. Men vi forsøger virkelig at bevare det sådan, at os, der nu er blevet ældre, dem, der er blevet ældre, at vi forsøger at få unge mennesker til at flytte ind, og det er lavet sådan, at det er godt for ældre mennesker, fordi de er lige fra gaden, de skal op og trappe og sådan noget. Men vi forsøger virkelig at... Og det er også godt for børnefamilier, kan man sige. Ja, det er godt for børnefamilier, og vi plejer eller dyrker det med, at der skal være legepladser og gynger og ting for børnene også. Dem vil vi gerne have. Om ikke andet, så børnebørn. Det er det. Tak.